Ege blev i sommeren 2014 mod sin vilje transporteret til Danmark af sin bagmand, som hun havde mødt i sit hjemland i Østeuropa. Ved ankomst blev hun spærret inde i et øde beliggende hus, og ved brug af trusler blev hun tvunget til at prostituere sig for at tjene penge til sin bagmand, som fortalte hende, at hun skyldte ham masser af penge. E fandt ud af, at det ikke var, som bagmanden havde lovet hende. Hun fandt ud af, at det var meget værre, og hun blev hele tiden truet. Derfor valgte hun, at hun ville stikke af. Efter 3 ugers indespærring og udnyttelse til tvungen sex med op til 10 mænd om dagen, lykkedes det E at undslippe sin bagmand og søge hjælp hos politiet. E fik et tilbud om refleksionsperiode, beskyttet ophold på et krisecenter og en forberedt hjemsendelse under regenereringshandlingsplan til bekæmpelse af menneskehandel. Hun fik samtidig tildelt en kontaktperson fra CMM. Da E var blevet gravid med en prostitutionskunde, fik hun i refleksionsperioden støtte til at få foretaget en abort. Hun fik også psykologhjælp og støtte til at gennemføre et kortere praktikforløb. I samarbejde med sin kontaktperson og IOM planlagde hun sin forberedte hjemrejse. I refleksionsperioden fortalte E sin historie til det danske politi og samarbejdede om efterforskningen af sagen. Hun er indvilliget i at vidne i forbindelse med en eventuel retssag. E rejste i oktober 2014 hjem via IOM og fik støtte under handlingen i 6 måneder efter hjemkomsten. I sit hjemland er hun genforenet med sin søn og bliver støttet via en statslig lokal organisation.